bacon ass. Jeg har fået rigtig, rigtig, rigtig mange venner og bekendte, der har skrevet til mig. Den havde jeg ikke set komme. Mm. Og det er præcis den formulering, de alle sammen har skrevet, som om, at det er blevet sådan en standardsætning til, til min lille del af kagen. At det er, den havde jeg ikke set komme. Så det har været sådan en meget vilde reaktion. Altså. Men du har også fået en fornemmelse af, at det er en ret stor maskine, ikke? Altså, at alle har ligesom en holdning til det. Så den vildeste reaktion, jamen, det var da i virkeligheden at træde ind i maskineriet, og så mærke præcis, hvor stort det her er. Altså, hvor meget det betyder for rigtig mange mennesker. Og nu har vi jo så lige været til vores første møde her i DR-byen, hvor vi ligesom også kunne fornemme på alle de tegninger og produktionsplaner, og jeg skal komme efter dig, alt det vi har stukket snuden bare en lille smule ned i, at det er altså ikke bare en hvilken som helst tv-produktion, det her. Nej. Altså tværtimod, det vokser, det vokser lidt, på en. Jo, men det var kun på selve dagen. Nu... Jeg synes virkelig, det vokser på en. Altså, jo mere vi hører, jo mere virkelig bliver det, ikke? Altså, hold nu op, det bliver mega sjovt. Man har sådan nogle nedslag i ens liv, hvor at man ved, nu er man i gang med noget, som du formentlig ikke kommer til igen. Og man kan mærke, at det kan være nogle vigtige, eller bare nogle store øjeblikke, eller nogle sindssyge øjeblikke. Og der tror jeg, at det her forløb, ikke mindst måske til finalen, når klokken slår 21.00, så tror jeg, man vil have sådan et øjeblik, hvor man tænker, det er et af de øjeblikke. Ja, lad os tage det ind, ikke? Ingen frygt. No fear, altså. Vi skal jo gerne være nogle rigtige mennesker af kød og blod midt i det her kæmpe virvar af alt muligt, ikke? Og sker der nogle fejl på scenen, så tager vi det, og så er vi rigtige mennesker, og altså, forhåbentlig skal vi ikke være sådan perfekte mere, end at det også er okay, at det også er uperfekt, fordi vi er rigtige mennesker. Gør det mening? Du tænker på, at vi skal være nøgne? Nej, det kan jeg ikke. Jo, Jeg foreslog det selv, og jeg så samtidig skulle regissere noget på vers, der rimede. Ja.